Velkommen, Brian Wagner. Tror du, forældre kan påvirke børn, så de starter med at ryge? For min eget vedkommende, der er det nok fordi, at når jeg skulle nogle steder med mine forældre som lille, jamen så røg de i bilen, de røg i huset, uanset hvor vi var henne, jamen så var der røg omkring os. Så det tror jeg bestemt, jeg er blevet påvirket af. Tror du, rygning har en fremtid? Nej, jeg tror ikke, rygning har en fremtid. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi der kommer ikke noget godt ud af det. Man kan sagtens være selskabsryger, og det er også hyggeligt, men det var ligesom sådan, jeg startede. Og så klemmer saksen altså bare på et tidspunkt, og så er det ikke bare sådan noget socialt selskabsrygning længere. Tror du så, man kommer rygere til livs? Jeg kom sig selv til livs, fordi de dør af det på et tidspunkt. Ja, jeg tror, man kommer rygning til livs. Det går i hvert fald i den retning. Hvordan får man så stoppet rygning, og går du ind for forbud? Jeg går ikke ind for forbud, og jeg kender heller ikke den rigtige løsning på, hvordan man skal komme det til livs. Jeg håber, det sker på en eller anden fornuftig vis. Det der med at sætte priserne endnu højere op, nu koster 20 prins, de koster 40 kroner. Det har ikke fraholdt mig fra at ryge, så det er nok ikke den vej, man skal gå. Forbud tror jeg heller ikke, så henter man bare cigaretterne et andet sted, eller får nogle andre til at gøre det, og så bliver der bare skabt et illegalt marked for det. Der har været noget om forbud i tv'et. Hvad synes du om det? Var det faktisk i går i fjernsynet til avisen, har man sagt, at man vil forbyde cigaretter overhovedet i hele landet. Det synes jeg er meget forkert. Jeg synes også, at man skulle forbyde chokolade og stegeolie og biler og motorcykler og vingummibamser og hvad ved jeg, fordi alt, som man tager for meget af, det kan man blive syg af eller dø af. Ja. Det synes jeg er overformynderi og blande sig for meget folks privatliv. Ja. Men jeg synes, det er helt i orden, at man ikke ryger i offentlige rum, hvor andre er. Der skal de have lov til at være i røgfrit miljø. Det kan jeg godt forstå. Så du nogle resultater eller nogle påvirkninger eller noget, da du var stoppet med at ryge? Meget. For det første går man ikke og lugter. Også for andre, ikke? Man tænker ikke som ryger, der er man jo rimelig egoistisk. Tænker man ikke over, at man hører mig både ud af munden, og ens tøj lugter, og ens omgivelser. Nu røg jeg ikke aldrig indendørs. Jeg vil ikke lade det gå ud over andre. Det er der jo nogen, der gør. Nogle sidder og ryger i bilen med deres børn for eksempel, ikke? Og nogle gravide ryger, det synes jeg er helt forkert. Meget, meget forkert. Men omgivelsen bliver påvirket af det også, og så koster det en masse penge. Ikke? Altså hvis man er familie, som jeg har, ikke? Så man skal af med 1200 kroner om måneden på cigaretter. Det betyder alligevel noget. Det kan man få mange andre. Og man siger jo, at rygning, det er jo med de mange skadelige stoffer, som er i rygning, det er jo en af de værste sygdomsfremkaldende faktorer i vores samfund i dag, i vores velfærdssamfund. Og det koster samfundet kolossalt mange penge.